Vi har den første taler klar. Det er Søren Søndergaard fra Folkebevægelsen mod EU. Han er valgt til Europaparlamentet. Han er fast klummeskribent i Arbejderen. Og han er for at fortælle jer, hvorfor det er så pissevigtigt at huske at støtte op om kampen mod EU, mod finanspagt og mod nedskæringsdiktater. Giv en kæmpe stor hånd til Søren Søndergaard fra Folkebevægelsen mod EU. Tusind tak. Jeg ved ikke, om I også har lagt mærke til det, men det virker som om, at de danske partiledere herop til 1. maj har indledt en konkurrence om at være det rigtige arbejderparti. Lars Løkke og Venstre vil være et arbejderparti. Willy og SF vil være et arbejderparti. Men mest for dem, der smører leverpostejmad om morgenen. Og nu vil Pia Kjærsgaard sørme også have, at Dansk Folkeparti skal være et arbejderparti. Det markerede hun i en række annoncer i går i aviserne. De var udformet som et åbent brev til LO's formand Harald Børsting. Og i annoncerne, der blev han blandt andet spurgt, og jeg citerer direkte: "Hvorfor holder du ikke op med at være EU-lakaj og i stedet går til kamp mod EU's løntrykkeri?" spurgte Pia Kjærsgaard. Og jeg vil jo sige til jer helt ærligt, det synes jeg faktisk er et relevant spørgsmål. Underbetalt og udbyttet udenlandsk arbejdskraft i Danmark, det er et kæmpe problem. I landbruget, i byggeriet, i transportsektoren, i rengøringsbranchen og inden for hotel og restauration. Dels fordi det betyder løntrykkeri og dårlige arbejdsforhold for både udlandske og herboende arbejdere. Men også fordi, at samfundet unddrages kæmpemæssige skatteindtægter, som jo burde bruges til at uddanne de unge, helbrede de syge og passe godt på vores børn og gamle. Det har EU en ubestridelig del af ansvaret for. For eksempel er det EU, der har bestemt, at danske håndværkere ikke må konflikte for, at polske kollegaer på arbejde i Danmark får det samme som dem selv. Det er jo totalt uacceptabelt. Et bærende princip i fagbevægelsen er jo at kæmpe mod løntrykkeri og for lige løn til arbejdet. Det hedder solidaritet. Men EU repræsenterer det stik modsatte. EU repræsenterer det usolidariske. EU repræsenterer, at arbejder sættes op mod arbejder. Og derfor er det et relevant spørgsmål at spørge fagbevægelsens ledelse. Hvornår holder I op med at være så pokkers underdanige over for EU og begynder at give EU modstand? Alligevel, så er det lidt spøjst at høre, når spørgsmålet kommer fra Dansk Folkeparti. For hvordan er det, Dansk Folkeparti har stillet sig til forslaget om kædeansvar, som betyder, at hovedentreprenøren ikke bare kan lukke øjnene bevidst eller ubevidst, for underleverandørerne underbetaler de ansatte? Og hvordan er det, at Dansk Folkeparti har stillet sig i kampen for en bindende social protokol i EU, som betyder, at lønmodtagernes interesser skal stilles over markedskræfterne? Også når det gælder EU, så handler det jo om ikke bare, hvad man siger, men også, hvad man gør. I rigtig mange år, der har det centrale krav fra EU til Danmark været afskaf efterlønnen. Det blev sågar vedtaget af stats- og regeringscheferne på EU-topmødet i juni sidste år. Og hvordan har Dansk Folkeparti så reageret på det krav fra EU? De har lagt sig fladt på maven og pareret ordre. Hørte jeg nogen, der sagde EU-lakaj? Jeg synes, at vi skal bruge denne her 1. maj-dag til at sige klart og tydeligt til Dansk Folkeparti,
Man skal passe på med at kaste med sten, når man selv bor i et glashus. Men bortset fra det, så går det ufatteligt ned i EU. Siden krisen slog igennem, der har EU dikteret nedskæringer og besparelser. Påstanden fra dem har været, at det var vejen til vækst og beskæftigelse. Men det er jo gået lige modsat. EU's medicin har gjort patienten mere syg. Altså, det er jo ikke rumfartsteknologi, vi snakker om. Det er jo sådan set meget enkelt. Jo mere der skæres ned, jo færre penge, der kommer i opløb i samfundet, og jo mere er der behov for at lave nye besparelser. Og for hver gang, man laver besparelser, for hver gang, man skærer ned, så stiger arbejdsløsheden. 25 millioner mennesker i EU er arbejdsløse. Mennesker, som kunne bruge deres hænder og deres hoveder til at skabe velstand og velfærd, men som ikke får lov. Og det er en situation, hvor vi står i en dobbeltkrise. Dels en økonomisk krise, som kaster folk i arbejdsløshed, og dels en klimakrise, hvor vores, eller i hvert fald vores børns eksistens, som vi kender den, er sat på spil. I den situation må opgaven jo være at give et bud på, hvordan vi kan løse de to kriser. Den økonomiske krise med arbejdsløshed og den klimakrisen på samme tid. I en ny rapport fra Verdensnaturfonden, der dokumenterer de, at en investering på 1 milliard euro i energibesparelse vil skabe ca. 25.000 jobs. Og samtidig så vil denne investering kunne betale sig ind, dels i form af sparede udgifter til arbejdsløshedsunderstøttelse, dels i form af øget skatteindtægter og på lidt længere sigt i kraft af lavere energiudgifter. Man skulle tro, at en sådan politik var sund fornuft. Men det er ikke sund fornuft i EU. I en situation med 25 millioner arbejdsløse, der har kravet fra EU været 3. 1. Spar. 2. Spar mere. Og 3. Spar endnu mere. Det er helt forkert. Og det er jo ikke fordi, der mangler penge. I de sidste måneder, der har vi set, den europæiske centralbank i Frankfurt har postet 1.000 milliarder, ikke 1 milliard, men 1.000 milliarder euro til de største banker i EU, til en foræringsrente på kun en enkelt procent. Og det er sket fuldstændig uden noget modkrav til disse banker om at skabe så meget som bare én eneste arbejdsplads. Mens befolkningen kastes i arbejdsløshed, så forgyldes bankerne. Det demonstreres der i dag imod overalt i Europa. Det demonstreres der imod i de lande, som er hårdest ramt i krisen. Blandt andet i Grækenland, hvor de strækkende stålarbejdere vil gå i spidsen, og hvor jeg virkelig håber, at I vil bruge denne her dag til at udtrykke jeres solidaritet, også den klingende solidaritet med de græske stålarbejderes kamp. Flere og flere kræver stop for nedskæringspolitikken. Flere og flere kræver investeringer i velfærd og miljø. Men kan det lade sig gøre? Selvfølgelig kan det lade sig gøre. Men det kræver et opgør med EU's finanspagt. For netop EU's finanspagt handler jo om, at der skal være nedskæringer og forhindre en kickstart. Denne finanspagt, som ifølge en af dens skabere, Angela Merkel, skal være, og jeg citerer, bindende og evigt gyldig. Bindende og evigt gyldig, det er godt nok lang tid. Og hvorfor skal den være det? Jo, for som hun sagde i et interview, vi kan jo ikke have, at nye parlamenter valgt af befolkningerne laver denne her finanspagt op. I Danmark, der skal Folketinget stemme om finanspagten i slutningen af maj. Men er det virkelig demokratisk, at Folketinget træffer beslutninger om ting, der binder kommende folketing i årtier fremover? Er det rimeligt, at de gør det uden at spørge befolkningen? Det synes vi ikke i Folkebevægelsen. Derfor er vi i gang med en underskriftindsamling for en folkeafstemning om finanspagten
og vi håber, I alle sammen vil bruge dagen til at skrive under, hvis I ikke allerede har gjort det. Men hvad vi ser med finanspagten og underbetalt arbejdskraft, det er kun toppen af isbjerget. Isbjerget er forandring, som i øjeblikket præger Europa. En forandring, som handler om afmontering af den velfærdsstat, som befolkningerne, ikke mindst fagbevægelsen, har tilkæmpet sig. Udgifter til løn og offentlig velfærd skal flyttes til overskud. Konkurrenceevnen, som det hedder, skal forbedres, og prisen skal betales af den almindelige befolkning. Er det så til gavn for den almindelige befolkning? Ja, tag Tyskland som et eksempel. Det er Tyskland, som fremhæves som noget, vi alle sammen skal tilstræbe efter at blive. Og Tyskland er ganske rigtigt et rigt land. Store virksomheder, kæmpe eksport og enorme overskud. Men hvordan har befolkningen det i Tyskland? I dag lever 7 millioner tyskere under fattigdomsgrænsen. Ja, der er mange flere, der lever under fattigdomsgrænsen. Men der er 7 millioner tyskere, som er i arbejde, der lever under fattigdomsgrænsen. Det vil sige 7 millioner mennesker, som står op hver morgen. Jeg ved ikke, om de smører leverpostejmadder, men de står i hvert fald op hver morgen. Går hen på deres job. Og ved dagens slutning, så er de ikke tjent nok til at komme op over fattigdomsgrænsen. 15% af tyskerne tjener under 55 kroner i timen. Er det den udvikling, vi ønsker? Er det det EU-diktat, vi ønsker at acceptere? Er det den finanspagts resultat, som vi vil acceptere? EU kræver nedskæringer på velfærden. Naturligvis for at bevare den, siger de. Men vi ved, at vejen til helvede er brolagt med gyldne løfter. Velfærden, den bevares ikke ved at afskaffe den. Til gengæld, når velfærden afskaffes, så opstår der et nyt samfund. Et samfund, hvor de rige bliver rigere, og de fattige bliver fattigere. Et samfund, hvor enhver er sin egen lykkes smed, og fanden tager de sidste. Et samfund, som mere og mere kommer til at ligne den gamle børnesang fra 1700-tallet, om bageren i Nørregade, måske kender I den, der bærer kringler og julekager, og hvor den meget illustrative pointe er, og har du penge, så kan du få, men har du ingen, så må du gå. Vi skal ikke tilbage, hverken til 1900-tallet, 1800-tallet eller 1700-tallet. Vi skal frem, Europa skal frem mod et samfund, hvor byrderne fordeles mere lige, hvor de bredeste skuldre bærer det tungeste læs. Det er derfor, vi siger nej til finanspagten. Det er derfor, vi siger nej til, at EU skal bestemme alt. Og det er derfor, vi siger ja til at give EU modstand. Fortsat god 1. maj. Tusind tak til Søren Søndergaard fra Folkebevægelsen mod EU. Prøv lige at give ham en ekstra stor hånd en gang til. Kom så. Lige om lidt, så skal vi høre noget super svedig musik igen i år. Som sagt kommer de direkte ud af Stockholm, direkte ud af Colombia, med base her i København. Giv den super meget op for Spøgget og Mambe. Hallå, Fælledparken, 1. maj. Har ni det bra? Yes. Man kan inte begära mycket mer av dagen som idag. Solen skiner. Vackra människor så långt ögat kan nå. Och så är vi med till röd 1 maj. Yes. 1 maj! Ja. Läs fyllen upp. Är ni klädda som reggae? Hey, come on. Up. Yeah. Ja, det är spöket och mamma får se. Och igen vänner, det är dags att socialisera. Här kommer ni till 1 maj. Hej, 1 maj!
nu er det dags at socialisere minska kløfterne öppna upp och sluta kriminalisera potentiella bärne som du ännu inte mör. Ah yeah, vi lever på lånad tid i en sparsam tid, en varsam tid, en farlig tid. Katastrofen lurar precis här bredvid. Det är dags att tänka på nu, en skitare nu, en lever i nutid. Ja, men det är dags att tänka på nu, en leva i nu, en skit i dagtid. Folket, jag sa hela gasen. För du är girig, för du är hal. Du är rik och sedan, men din själ är smal. Jag har du glömt vad du står för? Eller vad du får för det vem du var? Jag har du glömt vad du står för? Eller vad du får för det vem du var? Jag har tänkt mig att fortsätta predika. För i mina ögon är vi alla lika. Spelar ingen roll var du kommer ifrån. Nej, vi måste alla ta vårat ansvar. För fortsätter vi så är det snart ingenting kvar. Där är en vanne med på tira litar. Bara på det vi har. Första maj. Hej, kan ni höra? Eller, är det god lyd eller? Musiken ut, kan ni höra den? Det är till fest i landet. Jag vill gärna. Ett kommunistiskt parti och vi håller oss den vildaste sommarlejr i år. Det bliver et nyt sted, og der kommer til at være workshops og politiske debatter. Det er lige ved stranden, og det bliver mega svedigt og hyggeligt, og I skal komme med alle sammen. Og så skal I også gå ind på Facebook, og så skal I sende det fedeste billede fra i dag. For der er en CD med Batjanka, som spiller senere på højkant. Ja, og I skal gå ind og like Kommunistisk Partis unge og arbejdere og det hele. Det bliver for fedt. Ja, og lige om lidt, så kommer Benjamin på. Og det bliver helt vildt fedt også. Fordi det er helt vildt godt vejr. Og det er 1. maj. Husk at rydde op efter jer. Det er simpelthen grunden til, at vi kan få lov til at låne den her dejlige plæne af kommunen. Så husk at smide jeres tomme ølkrus og jeres affald i de sorte affaldssække. Og så, Fanny sagde, husk at hoppe ind på Facebook også. Og lige give Rød 1. maj et like. Man kan også tjekke ind, når man er her, så ens venner kan finde en. Og husk at hoppe ind på kommunister.dk
og unge.kommunister.dk. Og så kan I se meget mere om, hvad det er, vi går og laver. Så skal I også huske at købe nogle støttemærker. Man kan både få sådan et rød 1. maj støttemærke, som jeg er på her. Og man kan også købe støttemærker til fordel for de strejkende græske stålarbejdere, der lige nu kæmper en lang, sej og hård kamp nede ved Athen. Og nu skal vi byde velkommen til den næste taler. Han kommer fra Kommunistisk Parti, hvor han er medlem af Ungdomsudvalget. Han har været politisk aktiv i mange år. Han vil fortælle jer lidt om situationen for de unge i Danmark, om ungdomsarbejdsløshed. Giv en kæmpe stor hånd til Benjamin Egerud. Tak skal I have. Kammerater, selvom solen står højt i Fælledparken, er 1. maj i år en kampdag i storm. I 4 år har vi kæmpet imod kapitalismens krise, og i 4 år har VKO-regeringen angrebet vores velfærd, vores job, vores sundhed og vores uddannelse. Men i efteråret, der vandt vi et stort slag i kampen. Efter 10 år med en kulsort borgerlig regering, fik vi en ny regering. Vi fik smidt Lars Løkke på porten, og vi fik valgt Socialdemokraterne, SF og Radikale Venstre ind. Og desuden et rigtig, rigtig flot valg til Enhedslisten. Men den nye regering var under pres fra starten. Mens jeg taler, nærmer vi os 100.000 unge arbejdsløse danskere. Hver fjerde unge dansker kommer aldrig igennem en ungdomsuddannelse. Og i øjeblikket mangler 10.000 på de tekniske skoler en praktikplads. Og med Helle Thornings ord har vi ikke set det værste endnu. På trods af det vil vores socialdemokratiske regering binde os til finanspagten, EU's asociale og udemokratiske pagt. Den pagt vil forbyde det danske folketing at investere i job. Den vil forbyde dem at investere i velfærd. Og den vil forbyde dem at investere i uddannelse. I stedet vil Danmark være bundet til i al evighed at føre en borgerlig nedskæringspolitik. Men det var os, kammerater. Det var den kæmpende arbejderklasse, og det var den progressive ungdom, der fik den her regering til magten. Vi vandt en stor sejr, og vi vandt den gennem daglig kamp. Det var kamp på gaden. Det var kamp på vores arbejdsplads. Det var kamp på vores uddannelser, og det var kamp i vores fagforening. Og kammerater, nu er det på tide, at den her regering viser sig, at de gør sig fortjent til vores støtte under valgkampen. Vi kæmpede med forventninger, og nu skal de forventninger indfries. Den danske ungdom plages hver dag af arbejdsløshed. Kommunistisk Parti kræver, at regeringen træder i karakter og igangsætter en reel jobskabelse. Og selvom man er arbejdsløs, må man kunne leve et ordentligt liv. Kommunistisk Parti kræver, at regeringen fjerner fattigdomsydelserne for unge arbejdsløse. Samtidig skal der skabes et uddannelsessystem med plads til alle. Der er brug for flere ressourcer til lærere. Der er brug for et loft på 24 elever i klassen. Og der er brug for praktikpladser til alle. Det er krav, der peger frem imod en ny politik. Men det kæmpes igennem herude. Det er ved at stå sammen i hverdagen, at vi viser regeringen, at vi stadig forventer reel forandring. Vi må vise regeringen, at den bevægelse, der fik den til magten, den ikke kan tættes og slukkes efter deres luner. Det er gennem vores kamp, at vi viser, at vores krav ikke er til salg.
De kan ikke købes og sælges i det taktiske spil bag Christiansborgs tykke mure. Gennem vores kamp viser vi, at solidaritet ikke er et ord, der går i glemmebogen. For kravet om en ny politik, det er kravet om at lade finanskapitalen betale den krise, som den selv er skyld i. Det er kravet om at afvise EU's nedskæringspolitik. For at kunne gøre det, må regeringen melde klart ud og tage parti på arbejderklassens side i kampen for velfærd og i kampen for kollektive arbejdspladser. Kammerater, jeg startede med at sige, at 1. maj i år er en kampdag i storm. Men det er også en kampdag med alle muligheder åbne for sig. Ingen af vores opgaver løser sig selv. Og det er op til os at presse regeringen til at gennemføre den nye politik. Og grundlaget for den nye politik, det er solidarisk forandring. Det er kollektive løsninger på kollektive problemer. Og kampen for den nye politik skal drive os hen imod det nye Danmark. Det er arbejderklassens Danmark. Det er folkets Danmark. Og det er et socialistisk Danmark. Tak for ordet og rigtig god kampdag. Giv lige en ekstra stor hånd til Benjamin Egerud fra Kommunistisk Partis Ungdomsudvalg. Super fedt. Nå, ikke rundt. Det er jo sådan, at der nede i Grækenland, på et stålværk ude for Athen, sidder cirka 400 græske stålarbejdere. De har strejket i rigtig lang tid, og det har de, fordi deres hovedrige chef, han gerne vil være endnu rigere og mener, at de skal betale for det. Så han har bedt dem om at gå 40% ned i løn og samtidig arbejde mere. Og nu vil vi rigtig gerne byde velkommen til Pia Svane fra Støttekomiteen for de græske stålarbejdere, som vil fortælle jer lidt mere omkring det. Giv en kæmpe hånd alle sammen. Tak skal I have. Hvor er det dejligt at se så mange mennesker her i Fælledparken i dag. Og selvom mange af jer sikkert er kommet, også for at fejre, at solen endelig er tittet frem, så er det jo i dag, vi fejrer arbejdernes internationale kampdag. Og vi fejrer de kampe, som vi allerede har vundet. Retten til 37 timers arbejdsuge, retten til mindsteløn, løn under barsel og mange, mange flere. Men det er også i dag, at vi skal vende blikket fremad mod de kampe, som ligger forud. Den finansielle krise har givet et nyt pres på lønmodtagerne. Virksomhederne kræver løntilbageholdenhed, og for nyligt resulterede det i en overenskomst, som gav garanti for reelt lønsfald for 500.000 private ansatte. Vi skal heller ikke kigge langt tilbage for at minde CSC-konflikten, hvor de ansatte blev tvunget ned i løn for at kunne beholde deres job. Men ikke kun inden for vores grænser er der et stort pres på lønmodtagerne. Rigtig mange kæmper i øjeblikket. De kæmper mod virksomhedsejere, som udnytter den finansielle krise til at øge overskuddet via fyringer og tvunget lønnedgang. Og dette er endda virksomheder, som allerede har et stort overskud. I Grækenland er 400 græske stålarbejdere blevet forbilde for disse lønmodtagere. For 6 måneder siden tog de kampen op, da deres arbejdsgiver fyrede 70 af deres kollegaer og halverede restens løn. Samtidig krævede ledelsen, at produktiviteten skulle øges med 30%. De skulle altså arbejde dobbelt så hårdt til den halve løn. De indledte en solidarisk strejke og har fysisk blokeret deres arbejdsplads siden. De kræver en ordentlig løn samt genansættelse af deres fyrede kollegaer. De har siden dag 1 henvendt sig til hele befolkningen og bedt om solidaritet og støtte.
det står klart, at deres kamp er vores alles kamp. Alle, som ønsker at arbejde under ordentlige forhold. Igennem protestmøder og demonstrationer har de motiveret andre lønmodtagere til at stå imod de urimelige krav, som rejser sig arbejdsgiverne, regeringerne og EU. Deres budskab er gået rent ind hos tusindvis af arbejdere, både i og uden for Grækenland. Deres sag er blevet vores allesammens sag, og der er opstået en aldrig tidligere set solidaritetsbevægelse. Virksomhedsejeren har brugt alle tænkelige midler i forsøg på at opløse strejken og blokaden. Herunder trusler, afpresningsforsøg, såkaldte gode råd og påvirkning gennem medierne. Men på trods af ingen strejkestøtte eller anden lønkommission har de græske stålarbejdere stået fast. 400 familier er afhængige af den støtte, de modtager udefra. Og derfor har flere organisationer og partier stiftet støttekomiteen for de græske stålarbejdere. Vi ønsker at sende et klart signal til alle arbejdsgiver i og uden for vores grænser. Ingen arbejder kan og skal presses til urimelige arbejdsforhold. Et klart budskab om, at den internationale solidaritet er så stærk, at den fik ændret forholdene for 400 stålarbejdere i Athen. Derfor opfordrer vi jer til at støtte indsamlingen i dag. Tak for jeres opmærksomhed, og fortsat god 1. maj. En kæmpe hånd til Pia Svane fra støttekomiteen for de strejkende græske stålarbejdere. Og som Pia sagde, så er det jo en masse organisationer, der er gået sammen om at lave den her støttekomité, som indtil videre har indsamlet over 125.000 kroner. Hvis I lægger pres på jeres politikere for at føre en grøn og aktiv beskæftigelsespolitik, i det forløbende år har vi truffet en hel masse gode beslutninger i vores kommune. Blandt andet så bygger vi op, og vi skifter pumper og lysanlæg og ventilatorer på vores bygninger, så energiforbruget falder, og vi sparer masser af penge. I alt nybyggeri skal man opsamle regnvand og bruge det i toiletter og vaskemaskiner, så vi sparer på grundvandet og holder igen, hvis det regner for meget på en gang. Ved nye bygninger skal man også selv sørge for at nedsive regnvandet eller lede det til en sø, så det ikke kommer i kloakkerne. Vi er så småt i gang med at skille regnvandet fra spildevandet. Der er mange hundrede arbejdspladser i at spare på energien og lave kloaksystemet op, så det ikke løber over alene i vores by. Vi har foreløbig sat 100 millioner af til energiforbedringer. På spildevandsområdet er der brug for 1 milliard, så det bliver over en længere overræk, men det skal gøres, og vi har folkene til det. Pengene kommer mange gange tilbage, men først og fremmest så afleverer vi et bedre miljø til vores børn og vores børnebørn. Heldigvis så er der ikke så stram styring fra staten og EU på de penge, som vi bruger til miljøforbedringer. Så vi masser på. Vi har også planer om bedre affaldssortering og et helt nyt fjernvarmeværk, som bruger varme fra jordens indre. Det er store investeringer, men de kommer igen mange gange, samtidig med, at vi forurener mindre. Mange andre kommuner er godt med, men der kan som før sagt tages mere gang i investeringerne, og der er brug for arbejdspladser til at gøre vores samfund bedre, mere vedvarende, energirigtigt og bedre miljømæssigt. Hvis ikke, ellers at det bliver firmaer som Pil og Søn, der holder sig til de 3 uger. Underbetalte, uorganiserede udlændinge. Der er 160.000 arbejdsløse fagforeningsmedlemmer og henved 100.000 andre uden for det danske arbejdsmarked. De fleste af os var i gang for 5 år siden, da der var opsving. Men kapitalismen kører op og ned. Spekulanterne spiller deres spil, og vi bliver arbejdsløse, når de er for grådige. Kommunernes økonomi følger efter. Krisen presser, og regeringen topstyrer det hele med EU's revolver i ryggen. For at spare, så fyrer kommunerne folk og sætter ledige til at udføre almindeligt arbejde, og så kalder de det aktivering eller jobtræning. Men hvis man fyrer folk,
og sætter arbejdsløse til at udføre deres jobs. Ja, så bliver alle jo arbejdsløse. Og med de nye dagpengeregler, så ryger de hurtigt ud af systemet og kan ikke få understøttelse i fagforeningen. Man er ved at skabe en underklasse af folk, der skal arbejde uden at få løn og ikke har indflydelse på deres arbejdsforhold. Tror man virkelig, det styrker selvtilliden hos en arbejdsløs, at man skal gå på arbejde uden at få løn? Det kræver ikke de store forkundskaber at samle affald sammen, men det er et ærligt stykke arbejde, og den som udfører det skal have sin løn for det. Hvis man arbejder på en skole eller et plejehjem, skal man have løn over, efter overenskomsten, og den bliver man som heller ikke fed af. Der kommer underbetalte og uorganiserede arbejdere nok på grund af arbejdskraftens frie bevægelighed i EU. Vi skal ikke bidrage til at ødelægge den danske model med selv at undergrave overenskomsterne og tvinge folk til at arbejde uden at få løn for det. De politiske tanker, de skrider til højre. Ikke bare hos Venstre og Dansk Folkeparti, men også i regeringspartierne er der mange, som stille og roligt accepterer, at velfærdssamfundet smuldrer og afløses af et liberalt samfund, hvor pengene har det største, det første og det sidste ord. Det er ikke kun i Grækenland, at arbejderne døjer med finanskrisen og kæmper mod EU's finanspagt, som man følger af den. Og jeg håber sandelig, at I alle sammen har spyttet godt i indsamlingsbøsserne til vores strækkende kammerater på stålværket i Athen. Nøjagtigt det samme sker her. Det tager bare lidt længere tid, før det gør rigtig ondt. Halvere dagpengeret for dobbelt optjeningsperiode. Beskæring af efterlønnen, som starter helt forsvundet. Budgetlov, som binder kommunerne på hænder og fødder. For en sikkerheds skyld har statsministeren nu underskrevet EU's finanspagt uden at spørge befolkningen. Det er nemlig kun i Folketinget, der er flertal for den finanspagt. Hvis man spurgte befolkningen, ville det blive et rungende nej, og derfor spørger man os ikke. Europæisk LO, svensk LO, tysk LO er imod finanspagten. Selv Poul Nyrup Rasmussen er imod. Men dansk LO er for. Vel sagtens for at støtte regeringen. Af samme grund så anbefalede de ansvarlige ledere at stemme ja til det ringeste meldingsforslag, vi har fået forelagt siden krigen. Jeg skal helt så sige, at det var ikke fra 3F af i Frederiksborg, at ja-stemmerne kom. 8 ud af 10 fulgte bestyrelsens anbefaling i vores fagforening at stemme nej. Og jeg tror, at rigtig mange af dem, der stemte ja, de ærger sig nu, hvor det viser sig, at trepartsforhandlingerne ikke drejer sig om de løfter, vi fik før valget, men om, at vi skal arbejde mere og arbejde længere. Man siger, der mangler arbejdskraft. Men hvad er det for nogle opgaver, som vores 160.000 arbejdsløse kammerater, de ikke kan løse? Hvad er det for firmaer, der mangler folk? Kom med et telefonnummer, så sender vi dem ud fra fagforeningen, så de stiller på mandag. Når den sidste arbejdsløs er kommet i gang, så kan vi snakke om overarbejde eller færre fridage, hvis der mangler hænder til den tid. Jeg lærte en gang, at den, der arbejder over, han stjæler fra sin arbejdsløse marker. Og det kan godt være, at det lyder gammeldags, men det er sgu rigtigt. Når en gammel kone skal slæve sig på arbejde endnu et år, så går hendes unge kollega arbejdsløs og bekymrer sig om sin fremtid. Lad dog de unge komme til, og lad de gamle være i fred. Vi skal ikke arbejde til at vise det helt op. Vi skal dele det arbejde, der er. LO gør regeringen bjørnetjeneste, hvis de går med til trepartsaftaler uden forbedringer for arbejderne. Hvis regeringen bliver ved at fjerne sig fra folket, så vælter den sig selv. Og så kommer der en rigtig borgerlig regering igen. Og så vil vi jo nok alligevel alle sammen savne hele og vilde. Vi arbejder og har vores fagforeninger for at forsvare vores vilkår. Derfor må fagforeningerne træde karakter, når vi bliver trådt over tæerne. Ikke for at vælte regeringen, men for at give dem mulighed for at holde de nogle af de løfter, som de har givet os.
Danmark har brug for vores socialistiske sammenhold. God 1. maj, kammerater, og på med vanden. Stor tak til Tue Thorsen fra 3F. Giv ham lige en ekstra hånd. Ja, og jeg kan berolige dem, der var bekymrede og sige, at Oliver på 8 år er blevet fundet. Så det er dejligt. Den næste taler, som vi skal sige velkommen til, det er formanden for Kommunistisk Parti, Jørgen Petersen. Giv ham en kæmpe stor hånd. Ude i whiskybæltet og de andre ghettoer, hvor Danmarks rigeste bor, der går de rundt med et stort smil på læben. Det er ikke fordi, de er specielt sociale eller solidariske, sådan som stemningen er her i Fælledparken i dag, hvor vi fejrer arbejderklassens internationale kampdag. Overklassen i Danmark har sit eget asociale sammenhold. 1% af Danmarks befolkning er superrige. De udgør 25.000 mennesker på samfundets top. Det er 25.000 mennesker, der har et i øjenfaldende fællestræk. I modsætning til alle os andre, så har de i dag et større rådighedsbeløb, end de nogensinde har haft. På bare et år har denne gruppe mennesker i gennemsnit fået et rådighedsbeløb, som er øget med 235.000 kroner efter skat naturligvis. Det er det samme, som en socioassistent tjener på et år før skat. Faldende realløn, arbejdsløshed, mangel på praktikpladser eller tempoopskruning på jobbet. Det er problemer, denne elite er hævet over. Det siger noget om klasseforskellen i det danske samfund. Da krisen brød ud, så var der enighed i samfundet om at stamme op over for den grådige storkapital, som havde spillet matador med vores penge. Men der er ikke sket noget, hverken i Danmark, i EU eller hele den vestlige verden, hvor kapitalismens krise er dybest. Storkapitalen er derimod gået som modangreb. Ude i den fjerneste afkrog har man spredt den myte, at det er den offentlige sektor, der er skyld i alverdens ondskab. Alle sejl er sat til for at redde den kriseplagede kapitalisme igennem krisen sker. Det var disse opfattelser, der bar den borgerlige VKO-regering i 10 år og førte til nedskæring på nedskæring af den kollektive velfærd. Det var afsættet for udsultningen af kommuner og regioner, samtidig med, at de rundhåndede uddelte skattelettelser til de bedst økonomisk stillede. I EU har storkapitalen fundet sammen om en fælles platform kaldet Finanspagten. I Danmark godkendes den om kort tid af regeringen og de borgerlige partier. Finanspagten forpligter regeringerne i hele EU til at sende regningen for kapitalismens krise til arbejderklassen og den brede befolkning. Og det er netop Finanspagten, der er årsag til, at folketingsvalget kun førte til, at vi fik en ny regering, men ikke et grundlæggende politisk kursskifte. Med Finanspagten giver EU-tilhængerne i det danske folketing EU-kontrollen over Danmarks finanspolitik. I al fremtid forpligter man sig til at overholde EU's regler for underskud på de offentlige budgetter. Derfor blev den lovede kickstart af Danmarks økonomi umulig. Derfor vil den nye regering fastholde kommuner og regioner i et økonomisk jerngreb. Derfor vil massefyringer af plejepersonale, skolelæger og pædagoger fortsætte. Der er allerede i dag 35.000 færre offentlige ansatte. Inden udgangen af året ventes yderligere 5.000 fyresedler udskrevet. Løfterne om kickstart er med Finanspagten blevet til et brutalt kickstop. Det er den nye regerings største løftebrud. Helle Thorning-Schmidt og Villy Søvndal har gjort det til et mantra at skabe balance i de offentlige budgetter. Det kan man gøre på to måder. Enten ved at fortsætte med at skære ned, eller ved at hæve indtægterne til statskassen.
Problemet med de 25.000 superrige danskere er ikke, at de kan få gratis lægehjælp, at deres børn går gratis i folkeskolen eller har ret til SU, ligesom alle os andre. Men hvorfor ikke fjerne smilet fra overklassens ansigter og skabe glæde og tryghed i de 180.000 danske familier, hvor en eller flere er uforskyldt arbejdsløse? Alene ved at rulle den borgerlige regerings skattelettelser tilbage, kan man hente 40 milliarder kroner om året. Kommunistisk Parti benytter 1. maj til at rejse kravet om en skattereform, der sikrer, at de bredeste skuldre bærer de største byrder. Og vi advarer regeringen mod at give nye lempelser af topskatten. I dag er det kun hver fjerde virksomhed, der betaler skat i Danmark. Hvorfor lyder der ikke et ramaskrig? Hvorfor bliver der ikke taget initiativer fra SF's skatteminister? Og hvad med de udenlandske monopoler? De afgør i det store hele selv, om de ønsker at bidrage til fællesskabet. Hvorfor lukker regeringen ikke skattefiduserne? Hvorfor sætter de ikke skatteålene i hyttefad? Det er absurd, at Mette Frederiksen og andre i regeringen overvejer at halvere kontanthjælpen for de unge. Og genskabe de fattigydelser, man selv lige har afskaffet, skaber ikke flere arbejdspladser. Det er arbejdsmarkedet, der ikke står til rådighed for de ledige. Det er ikke omvendt. Kommunistisk Parti kæmper for, at den kollektive velfærd skal opretholdes og ikke afvikles. Der er brug for reformer, der skaber forbedringer, som bygger på solidaritet og kæmper for mere lighed. Om lidt starter trepartsdrøftelserne. Alle udmeldinger tyder på, at regeringen og arbejdsgiverne kommer tomhændet til forhandlingerne. Derimod er det et fælles krav, at fagbevægelsen skal acceptere forringelser af vores vilkår for 4 milliarder kroner for at hovedet få en plads ved forhandlingsbordet. Men lad det være helt klart, vi har ikke glemt løfterne fra Helle Thorning-Schmidt og LO's Harald Børsting, som lovede danskerne, at de ikke skulle betale regningen to gange, hvis det lykkedes de borgerlige partier at få et flertal for en afskaffelse af efterlønnen. Alligevel overvejer de nu at stjæle vores feriedage eller fjerne den betalte frokost i det offentlige. Hvis det er formålet med trepartsforhandlingerne, så kræver vi, at fagbevægelsen bliver væk. Kommunistisk Parti var med til at vælte VKO. Vi var med i de politiske kampagner, der især blev løftet af den aktive del af fagbevægelsen. Det sikrede en valgsejr for den nye regering. Nu er tiden kommet til at skrue op for aktiviteterne igen. En aktiv fagbevægelse er det bedste redskab til at holde Lars Løkke væk fra statsministeriet. Det er også den bedste og nødvendige vej for at lægge pres på den nye regering. Lad mig sige det lige ud. Hvis regeringen kalder finanspakken, faldende realløn, afskaffelse af de kollektive velfærdsydelser og offentlige massefyringer for rød politik, så er jeg farveblind. Det er direktørerne, der har bevilget sig selv lønstigninger, alt imens de har udskrevet fyresedler og tvunget vores løn ned. Det er virksomheden, der ikke betaler skat. Det er kapitalismens indbyggede modsætninger og den private ejendomsret til produktionsmidlerne, der har skabt krisen. Det er arbejdsgiverne, der kun tjener profit, hvis vi arbejder i deres virksomheder. De kan ikke undvære os. Vi kan sagtens undvære dem. Sådan er det i Danmark, i Grækenland, Italien, Spanien og resten af verden. Det er helt tydeligt, at der kommer mange og store betydningsfulde kampe i de kommende måneder. For mig skal der lyde en appel til jer alle. Gå med i kampen. Organiser jer. Det er de rige, der skal betale for kapitalismens krise. Fortsat god 1. maj. Cocaína, tu vitamina, cuando tú quieres fumar.
Cocaína, tu vitamina, cuando tú quieres.